Jeg hedder Ingrid Nystrøm, og jeg er landekoordinator i Togo. Her i Togo, som er et lille land, der ligger på Vestafrikas kyst, har vi to programmer, som vi arbejder med, som er støttet af videnskabsprogrammerne. Det ene det er et kvindeprojekt, hvor vi arbejder med alfabetisering af kvinder, og som er en meget, meget vigtig aktivitet, fordi det giver dem styrke og mod til at gøre alt det, som de ikke har troet før. De er blevet gode til at sælge og købe ting, og de tjener flere penge, hvilket betyder, at de kan sende børn i skole og også pigerne. De laver mere landbrug, og de får mere indflydelse i lokalområderne. Det andet projekt handler om vand og sanitet, som er et stort problem i Togo. Indtil vi startede for 4-5 år siden, var der kun 2% af beboerne i landeområderne, der havde adgang til moderne toiletter. Og det har vi nu hjulpet lidt på, så man er op på 14-15%. Ligeledes med vand, brønde, har vi lavet, og vi har lavet store systemer med vand, der kommer ned fra bjergene. Der har vi lavet vand til omkring 50.000 mennesker. Thank you.